Nå, er den tapre landsoldat stadig ikke kommet i tanke om noget? Nej. Godt, så går vi over til andre metoder. Må ikke sådan et lille stykke håndskåret rullepølse for krydderfedt skulle få gang i hjernecellerne? Stå ret, når jeg taler til dig! Eller hvad med et stykke strivet flæsk med hjemmesyltede rødbeder? Krigsfanger må ikke udsættes for tortur. Næstkommanderende. Ja vel. Fortsæt forhøret her. Jeg går ned til broen og ser, hvad der sker. Åh, nej.